Her er Mike. Han er chef på Gert Kronholms 8-spand, og han skal skaffe slædehundeløb en plads på programmet til vinter-OL. Jeg kan da ikke forestille mig noget mere ultimativt vintersport end slædehunde. Sammen med Dot og 6 andre skal Mike trække Gert Kronholm i et opvisningsløb. Få kilometer fra Sestriere, hvor OL-konkurrencerne finder sted. Lige præcis det her løb, det er lavet som et demonstrationsløb for OL-komiteen. For vi arbejder meget, meget stærkt på internationalt at få slædehundesporten optaget på det olympiske program. Birte! Byt de to! Der er et meget nært sammenhold mellem deltagerne, selvom de konkurrerer med hinanden. Kan du holde den hund der? Fascinationen for resten af væddeløb er fællesskabet, men det gælder stadig om at vinde. Så skal du starte efter ham. Ja. God tur. Hvis ikke man har det drive, der gør, at man skal gøre sit bedste for at få et godt resultat, så skal man lade være. Og det har jeg stadigvæk. Okay! Mike og Dot kan pile afsted for fuld gas 75 km i træk på en skål hundemad. I dag skal de kun løbe 9 km. Til gengæld skal det gå stærkt. Mike og Dot løber godt i dag. Desværre rækker det kun til en sekundær placering, men det har været god træning forud for næste uges EM i Østrig. Godt vinder. Godt vinder. Dygtig. Gert fik en Siberian Husky for 26 år siden. Nu har han 16 og en kennel i Tebbestrup ved Randers. Ja, det er godt. Hvad får en 63-årig mand til at køre det meste af Europa tynd med 12 slædehunde? Vane. Det er en dejlig vane. Du kan ikke lade det være? Jeg må nok erkende, at jeg begynder at kunne mærke det i kroppen. Det må jeg erkende. Selvom Gert ikke er meget for at indrømme det, er det ved at være slut med konkurrenceløb. Højre! Så kommer der bare en tjekke bagfra, han løber op ad bakken. Så føler man sig godt nok som 63-årig. Selvom konkurrencerne lige så stille bliver færre, så forsvinder fascinationen af væddeløb og Siberian Husky-rassen aldrig. Jeg synes, at sporten er blevet meget, meget flot præsenteret her i dag. Og forholdene er jo perfekte. Nu er det op til IOC at beslutte, om Gerts livsprojekt skal opfyldes. Slædehundeløb ved vinter-OL i 2010.